Så kom jeg sandelig på jul, og det er faktisk ikke med hvem som helst, for bag rattet der har jeg Jesper Stoltenberg Mathisen, og han er både direktør og brandmanager for SEAT. Og da jeg var forhindret i at komme med på en pressetur for ikke så længe siden, så tænkte jeg vil godt lige gøre os klogere på SEAT, og der må man jo så hellere have fat i ham, der ved mest om det i Danmark. Så velkommen til, Jesper. Tak for det. Det siger jeg i hvert fald i din bil. Hvad er det helt konkret, SEAT er for en størrelse? SEAT er jo, kan man sige, lillebror i en stor koncern. Ja. Vi har til huse i Spanien, nærmere bestemt i Barcelona. Ja. En by, en trendy by, en metropol. Og en spændende by, med, der er udnævnt til en af de fedeste byer i verden i mange år i træk. Det er lidt hipt, og det er det gode liv. Og... Det gode liv ligger ved stranden, god mad, masser af kultur, fornuftigt fodboldhold og bestemt et fornuftigt bilmærke også, som ligger dernede. Og den her kombination af kultur og passion og varme, det er reelt det, som SEAT er. Altså en kombination af passion, teknologi, er det, der er sammensat i vores biler i dag. Og rent konkret nu, der sidder vi jo i en ret så rummelig vogn, som også findes i familien, så at sige, hos de andre. Men hvad hedder den hos jer? Den bil, vi sidder i her, det er en SEAT Ateca. Ja. Den har vi introduceret her for en 6 måneders tid siden sidste år. Og den, vi sidder i her, det er en benzinmodel med 150 heste med DSG-gear. Og ja, det er en rummelig bil. Der er god plads på bagsædet, der er god plads i bagagerummet. Masser af udstyr. Masser af udstyr. Og det helt centrale, tror jeg, for mange mennesker er reelt, at du sidder højt. Ja. Du har et godt udsyn, og du skal ikke ned i bilen. Du sidder rigtig godt her i bilen. King of the road. Ja, det kan du sige. Hvordan man så lige siger det på spansk, det må vi jo... Og det skal jeg heller ikke prøve at sige, men nej. Det. Og så ved jeg jo, at når man er lillebror, så skal man jo nogle gange hoppe lidt og gøre lidt for at få opmærksomhed. Men hvis man nu kigger på prisen, så er lillebror altså den storebror i koncernen. Ja, det kan du sige, og det har du ret i. Det er rigtigt, hvis man er lillebror, så skal man gøre ofte mere opmærksom på sig selv for at blive set og hørt. Vi er et af de mindre mærker i koncernen, det er vi, men vi er hastigt på vej frem, og vi gør det bedre sådan salgsmæssigt år efter år med nogle fantastiske forhandlere rundt omkring i Danmark. Ja. Og det er rigtigt, at SEAT er forbundet med value for money. Det vil sige, at man får en god bil med godt udstyrsniveau til ganske fornuftige priser. Så sådan pakkemæssigt, så er det rigtig godt for vores kunder. Og prisen spiller en væsentlig rolle i Danmark. Prisen spiller klart en rolle i Danmark. Med det afgiftssystem, vi har i Danmark, så ryger man hurtigt opad på prislisterne, desværre. Sådan skulle det ikke være, men sådan er det grundet afgiftssystemet. Så ja, det er noget, alle forbrugere og vores kunder har stor fokus på. Selvfølgelig har de det. Ja. Hvis man ser på nogle af SEATs milepæle, altså helt tilbage fra brandets fødsel, hvad vil du så pointere der af store tiltag eller mindeværdige milepæle? Jamen, der var jo en gang, hvor SEAT var du kan sige, bilproducenten som et rent spansk bilmærke. Ja. Så var der en periode, hvor at man havde et samarbejde med et italiensk bilmærke. Og så kom der så en periode, hvor og det er den periode, vi så har nu, hvor vi så er kommet sammen med et tysk bilmærke. Ja. Så der har været nogle forskellige højdepunkter. Igennem de her højdepunkter, der har SEAT været stor inden for motorsport. Har man gjort meget ud af. Og det gør man sådan set stadigvæk. Nu er motorsport ikke så stort i Danmark, men på andre markeder er det faktisk noget, der fylder en del. Og så I har en lidt yngre, har jeg i hvert fald kunne snuse mig frem til, når man ser på noget af jeres markedsføringsmateriale. I er lidt yngre, I er lidt mindre formelle og jakkesæts approach
Seat-tagende, kan man vel sige, ikke? Ja, det er rigtigt. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Vi er det ungdommelige brand i gruppen. Ja. Vi gør tingene lidt anderledes. Vi kommunikerer på en lidt anden måde, vil jeg sige. Ja. Og hvis du kigger sådan på europæisk plan, så er vi cirka 10 år yngre end det gennemsnitlige europæiske brand. Det er ret væsentligt. På kunder. Så ja, det er ungdommeligt. Det betyder ikke nødvendigvis, at vi er unge. Altså jo, alder det er jo selvfølgelig noget med alder, men vi er også det ungdommelige brand. Så når vi føler os ungdommelige, det har ingen alder jo. Nej. Jeg sad også og så på en kommende nyhed. For hvad kommer der til at ske for Seat i år? Ja. Jamen, der er faktisk allerede sket rigtig, rigtig meget for Seat i år. Her i starten af marts måned, der introducerede vi den nye Leon, som er hos vores forhandlere nu. Ja. Så den kan man gå ned og lure på? Den kan man gå ned og prøve nu og få den leveret. Ja, det kan man. Vi har en Leon Cooper med 300 heste og i stationcar-versionen med firehjulstræk også, som kommer lige her i starten af april måned. Så det er altså også lige om lidt. Og så kigger vi ellers hen mod et sommer, en juni, hvor vi kommer med en helt ny Ibiza. Og det er en vigtig bil for jer, ikke? Det er en vanvittig vigtig bil for os. Dels til det danske marked, fordi der er stor kundeefterspørgsel på den, men det er en vigtig bil for koncernen, for Seat-koncernen generelt, at vi kommer godt af sted med den. Og den er indtil nu blevet taget rigtig godt imod. Vi har haft en enkelt journalist med at prøve den i Spanien, som synes, den er fantastisk, og skal have nogle flere med her i starten af næste måned. Ja. Og vi lancerer den i juni måned her i Danmark. Og der er ingen tvivl om, at det bliver helt fantastisk, for det er en helt ny bil på en helt ny platform, som den bliver banebrydende. Det er helt fantastisk. Okay. Jamen altså, i første omgang, hvis man ikke lige kan finde en Seat-forhandler, så kan man i hvert fald gå ind på Seat.dk, og der vil jeg være så venlig at smide et link ind til. Og så vil jeg godt sige tak til dig, Jesper, for at gøre os lidt klogere på, hvad Seat er for en størrelse. Vi kan jo sikkert hitte på endnu mere, men det må blive i en anden historie, for ellers så løber vi tør for VHS-bånd og hvad det ellers hedder. Men tak for din tid, Jesper. Det var så let. Det var hyggeligt. Ja, i lige måde.